Det at være en engageret studerende, det er først og fremmest det allervigtigste, når man studerer på universitetet. Selve definitionen handler nok om, at man har nogle ambitioner om at ville lære noget mere, altså at blive dygtigere, fordi det måske er selve essensen i det at gå på universitetet, at man skal dygtiggøre sig. Så det at være en engageret studerende handler om at lægge en stor arbejdsindsats i studiet, hvilket vil sige, at man læser rigtig meget, muligvis læser lidt ud over pensum, og lader sig drive af den interesse, man har, så tror jeg, man kommer rigtig, rigtig langt ved at gøre en stor indsats.